Idag ska vi testa svensk godis. Bilar. Jag tycker det här är lite overrated. Let's see. Så de känns som de är för gamla. Ja, altså, det smager jo ikke noget. Jeg har ikke rigtig lyst til at røre ved den så. Jo, fanden smager den ikke. Fy. Det är inte gott. Nej. Okay, den hvide, den giver jeg 2 ud af 10. Den røde, 4,5. Tænkte du også det? Jeg synes, den grønne er den bedste. Not a fan. Checks. Ellers må vi bare bide i hver sin ende. Men vi fejler nok det samme, du. Det er bare, jeg har ikke lyst til at røre ved den. Det här är gott. 8. Ja. For jeg fatter ikke helt, hvad det er. Nej, men det är lite konstigt. Man äter den väldigt länge. Det er som om, de har puttet biler i den. Hold op. Ja. Men det här tycker jag är jättegott. Skiven här. I kan lige kommentere, hvad vi skal smage af svenske ting næste gang. Ikke surstrømning, det vil jeg Nej, ikke. nej. Så brækker jeg mig. Jag har inte smakat det. Har du ikke aldrig nogensinde? Peace out. Ja. Ja. Oj.